Hej alle sammen og velkommen tilbage til Minecraft episode 80. Kæft, det virker så åndssvagt, når man siger på den måde, men velkommen til alle sammen. Vi er ved afsnit 80, og når man lige tænker sig om, ikke? så er det faktisk mega dumt. På overvej, hvor lidt vi egentlig har nået, altså her, i forhold til, at vi er ved afsnit 80. Vi har simpelthen brugt så mange afsnit på bare at fjolle rundt og hygge og finde ud af alt muligt shit og virkelig bare sådan spille spillet, faktisk. Jeg tror virkelig, hvis jeg har sat mig for, at nu skal jeg bare have en fed verden, og nu skal jeg bare have bla bla bla, bla, så vil jeg nok nå meget, meget længere, men det vil også give lidt god mening. I hvert fald, så tænker jeg, at vi skal have lavet lidt om på vores by i dag, fordi, eller jeg ved ikke så meget med byen. Vi finder lidt ud af det, fordi at jeg kunne i hvert fald rigtig godt tænke mig lige at prøve at få fikset det herhenne. Og det er, når jeg ikke skulle have zoome, hvordan fanden er det, når man zoomer det der. Vi skal virkelig have styr på den der farm. Prøv at se, hvor lort det er. Det er fuldstændig forvirret. Der er alt muligt lort rundt omkring. Men vi skal jo lige hernede til at starte med, og jeg kan faktisk se, det er det nøje. Der er kun én plads tilbage på den her væg. Væggen er simpelthen fyldt ud, så det vil simpelthen sige, at vi skal til at lave nogle sjove ting. Vi skal i hvert fald til at lave nogle af de her ting, som, ja, man kan se, der er gul her. Gul, det er fordi, vi er i gang med den. En zoo, den har jeg ikke lavet endnu. Men ja, vi skal lige finde ud af, hvad den sidste lille brik her er. Topkommentaren er faktisk en kommentar, som jeg har som jeg allerede har gjort. Hvad hedder det? Fordi at dengang jeg viste mit hemmelige world, der havde jeg downloadet en texture pack, som nemlig er den her. Enhanced Default. Og det er egentlig bare det, som topkommentaren er. Så det er, egentlig, det er faktisk bare den her pack. Den er faktisk også fed, hva'? Den normale texture pack, bare sådan en hanes. Og I kan ikke komme og sige, at det her det ikke er flot. Prøv at se, hvor lækkert det her er. Nej. Jeg glæder mig til gengæld rigtig meget til det nye grafikkort, der kommer ud fra Nvidia der. Det der 3080 der. Det har jeg virkelig gerne. Altså, det skal jeg i hvert fald have. Morris J. Jamen, så kan vi egentlig bare tage den her som en grøn. Fordi at, blup, den er done. Byg en statue af dit skin. Nå ja, for helvede, det var sgu det derfor, vi skulle have lavet... Hvad hedder det? Den der skide forfarm. Jeg glemmer hele tiden, den eksisterer. Okay, jeg ved ikke hvorfor, men shaders, det lækker virkelig meget lige nu. Men ja, som sagt, så glæder jeg mig sindssygt meget til, at der kommer et nyt grafikkort ud. Og det bliver så lækkert. Det bliver så fedt at bare kunne spille, og så bare alt er mega smooth. Jeg ved godt, at det er selvfølgelig også mega dyrt, men jeg bliver også nødt til at tænke på... at det er sådan... Jeg skal bruge det, hvis jeg gerne vil lave så mange videoer hele tiden, og hvis jeg gerne vil lave alle mulige andre ting. Altså, mit grafikkort er sygt svært ved at trække mit store kamera på den anden kanal, fordi at den optager med så mange megabits. Det bliver i hvert fald forhåbentlig lavet om, når det er. Men vi skal lige i gang. Vi skal lige herned. Forhåbentlig så har vi tre, og det har vi fandme godt, for vi skal bruge en hel masse nu. Det er virkelig, altså vi er virkelig low on supplies, prøv at se. Det er de stone bricks, vi har. Jeg ved ikke, hvorfor vi tager den her med, men det gør vi bare lige alligevel. Og der ligger også noget der. Ligger der noget her omkring? Vi har en masse rode, og det er vores rodekiste. Jeg glemmer helt sådan den der også. Okay, fint nok. Det er okay. Vi tager bare hen, og så bygger vi lidt. Fordi vi vil fandme gerne have lavet det her om. For det første, så er det mega langt væk. Altså sådan, hvorfor er der en farm, der er så langt væk? Det er også fint nok, det er langt væk, men så skal der bare være en eller anden bygning noget, føler jeg lidt. Nå, lad os lige prøve at se, om vi kan komme hen og så se, hvad der sker. Kan vi lave et eller andet spændende her? Vores tårn, det er altså stadigvæk en af de fedeste ting, vi har lavet. Det er det skide tårn der. Sig det bare. Kæft, der er mange dyr, bare. Hello everybody! Jeg overvejer virkelig lige at kill them all. I hvert fald lige en god chat af dem. Men der er slet ingen grund til, at vi har så mange der. Og nu når vi kommer til at få vores nye lille... Eller hvad skal det? Jeg ved det fandme ikke godt. Og hvor fanden skal vi bygge det henne? Jeg tænker måske, vi kan bygge farmen hernede så. Det her, det skal vi også lige have lavet til en ting på et tidspunkt. Men ikke nu. Nu skal vi lige fokusere på det andet her. Ej, ved du hvad? Nu gør jeg simpelthen det her. Jeg er træt af at se det her opgøre op. Og se her. Hold kæft, hvor er det dumt, vi har bare ladt det her blive her så lang tid. Prøv at se, alle de her ting. Vi skal have det her... For helvede. Vi skal have det her ned til vores fisk. Vi har simpelthen ikke... Vi har slet ikke rørt dem endnu. Åh, det lyder lidt nøje. Men vi har slet ikke bygget noget her endnu. På det her, som jeg sagde, vi skulle have gjort. Okay. Vi skal have noget koral noget dernede. Lad os tage det her. Ej, det ser... Nej, please ikke. Please ikke svømme ud. Jeg har virkelig ikke magt. Vi har heller nogensinde navngivet dem her endnu. Ej. Det er virkelig ikke særlig pænt, det der. Okay, det bliver fandme grimt. Det gør vi ikke, det der. Det gør vi ikke. Dem her. Væk med den. Væk med den. Ja, så vi skal godt lige gøre noget her. Ja, sådan der. Fint. Så kan vi lige putte noget der. Kan vi lige fyre noget kæde på os på? Det kan man bare. Nøj, de får en masse fede ting dernede nu. Nej, hvor pænt, hva'?
Nej. Det hjælp lidt. Sådan der. Er det ikke rigtigt nok? Eller hvad? Det tror jeg. Ja, det er fint. Nå, men nu er der lidt... Ja, nu er der lidt på den anden side her. Så lad os lige prøve at åbne op her. Ved den her side. Og se om vi kan gøre et eller andet her. Endelig får jeg lavet det her færdigt, men det har fem også kun taget 10 sæsoner. Oh no. Mange sæsoner. Jeg skal også lige have lidt kelp herhen og lige herhen i siden. Nej! Det er lige meget. Det er lige meget lige nu. Vi skal bare lige have det her styr på. Ej, det var ikke meningen. Hvad fanden? Stop. Please, stop lige. Hallo? Stop. Oh my god, der er vand i mit hus. For helvede. Skal jeg lige prøve at gå ned og svømme med dem en gang? Hi, fishies. Squink. Virkelig please komme ud af hullet her. Så jeg lige kan sætte. Nå, sådan her. Nej, nu skal de bare ikke. Nej, I gør det ikke. I gør det fem. Nej. Nej, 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 shit. Hvad gør vi? Shit, okay, jeg har en idé. Shit, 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 shit. Nej, nej, fisk! Nej! Okay, hvor er den? Nej, er det den anden? Var det to fisk nu? Var det fisk? Det er begge fisk nu. Nej, for satan. Hvad fanden gør vi? Okay, jeg går i panik. Okay, ned her. Grab nogle, shit, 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 shit. Nej, det skal man ikke grab, men grab nogle spande forhåbentlig. Jeg ved ikke, hvor der er spande henne, men vi laver lige nogen her. Ej, jeg har stresseren på. De kan, der kan ikke ske noget med dem, vel? Lad os lige gøre sådan her. Ind med den. Ej, det, hvad sker der? Hvad sker der? Ind med det her. Ind. Så lige hurtigt. Ej, det der skal jeg bruge. Op, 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 op. Hvor er mit fisk? Please, de er døde. Please, de er døde. Fisk! Fisk! Hvor er de henne? Hvor de er der. Okay, fint nok. Jeg kan ikke grab den. Jeg kan ikke grab den. Godt og... Please, jeg prøver at grab. Jeg kan ikke. Nej, fisk. Døde der lige en der. Der er en, der prøver at komme op. Der er en, der prøver at komme op. Nej, fisk. Nej, fisk. Nej. Hvordan fanden... Hvordan kan den slippe ud? Nej. Fisk. Nej. Men var det egentlig ikke noget med, at der var egentlig også var sådan en pufferfish derinde? Den har jeg sgu da ikke set. Er den død? Åh, for fanden. Okay, den er åbenbart også død. Ja, det var ikke så sjovt, men... Vi bliver nødt til at se nedturen i øjnene. Desværre lidt fisk. Fisk? Er der fisk hernede? Der er fandme lige nogen hernede. Hop. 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 Hop, så bytter vi dem lige ud her en gang. Der er ikke nogen, der har set noget. Så er det bare lige ind igen her. Okay, placer dem stille og roligt, så de ikke har lyst til at ryge ud. Kan vi prevent det? Måske lidt dumt, det der. Okay, jeg tror, jeg sætter dem ned, når jeg også er nede ved dem. Sådan her. Okay? Du kan komme derhen. Og du kan komme derhen. Sådan. Op, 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 op. Og så er der ikke nogen, der skal. Shit, jeg er stuck. Nej! Du gør det fandme ikke. Okay, hvad gør vi? Det er dem her, de skal på. Og sådan der. Nu skulle der gerne være to fisk dernede. Med en masse koraller. Yeah. For helvede. Det er en lortesystem, det her. Nå, lad os lige fyre alt det her op igen. For nej, jeg glemte en sea pickle. Jeg vil have en sea pickle derinde. Så gør vi lige det her igen. Hvad fanden skete der? Nej, hvad var det? Nå, det var bare kelp. Okay, kan der være lige en sea pickle der? Der, sådan. Okay. Sådan der. Nu er vi fandme good to go igen. Lækkert. Endelig fik vi styr på det. Så det har vi, ja. Jeg tror faktisk lige, jeg har glemt noget mere, som jeg gerne vil have på. Og det er dem her sea lanterns. Pis, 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 pis. Nej, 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 nej. Så, der var en sea lantern. Nej, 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 nej. For satan da. Pas nu på. Og en block of quartz der. Og en block of quartz her og der. Sådan. Se, det er meget federe. Så kommer der også lige lidt lys derinde. Jeg ved, hvordan det ser ud med shaders. Lad os lige tjekke. Ja, okay. Chiller nok. Det er meget cool. Ja. Det var det. Fedt. Lad os lige gå ind og sove lidt. Og spise noget salmon her. Noget salmon. Vil du være Cap the Cat? Værsgo. Du kan tage med nu. Du tager lige med på tur i dag. Fordi vi skal nemlig ud og hygge. Cap the Cat. We going to the Haggard. Jeg håber, der var sgu to sponges. Jeg troede faktisk ikke, jeg havde flere sponges overhovedet. Okay. Hvad gør vi godt der? Vi skal have lavet den her farm. Bedre. Flottere. Eller egentlig bare flottere. Det er fint nok, at der er så mange dyr, som vi bare lige kan gå ind og slagtes. Men vi skal have delt dem her op. Og jeg ved ikke, hvordan vi gør det. Jeg tror faktisk, vi bliver nødt til at gå total massacre mode.
Det ved jeg ikke. Det finder vi lige lidt ud af. Vi prøver bare lige at gøre sådan her først. Først skal vi have nogle stolper. Det kunne godt være, at vi måske bare skal bygge ud fra det, vi allerede har her. Stolper. I kender mig. Og vi skal have en god size her. Vi skal have plads til mange dyr. Det ligner ikke rigtigt, der er plads til noget. Men vi prøver. Okay. Oh my god, jeg har ikke sat den symmetrisk. For helvede. Der blev der lidt mere plads. Men ikke særlig meget. Se, hvad gør vi nu? Jeg har ikke rigtig nogen idé til det her. Vi skal have lavet lidt anderledes, end hvad vi plejer at bygge. Men jeg ved ikke lige helt, hvordan vi skal gøre det. Vi kunne tage... prøv at se, en lille bikube der. Kan jeg vide, om man kan bruge det til noget? Kan man det? Kan I ikke lige give mig et fif på, hvordan man lige bruger de her honeycombs der? Hvad gør man her? Kan jeg ikke lave sådan en bifarm? Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at prøve. Det kunne være sejt nok. Men prøv at se her. Jeg har en idé. For vi kunne tage noget af alt det her træ, vi har. Alle slags træ rundt omkring. Og så bruger vi sådan det som et slags mønster. Som om, shit. Som om vi sådan embracer alle træet, okay? Hver sin farve og hver sin flotte strukturering. Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Lad os lige se, hvad vi har at gøre godt med. Har vi noget af det her? Det har vi nemlig ikke. Har vi noget af det her? Det har vi. Har vi noget af det her? Det har vi næsten heller ikke. Vi skal have noget mere træ først, inden vi begynder at gøre noget. For det første, så tror jeg faktisk lige, at jeg godt kunne finde på at fælde det store her, men så alligevel ikke, for det kan simpelthen ikke magt. Hvorfor er det, vi ikke har samlet noget af det, alt det træ, vi har? Er det spruce, det der? Er det det samme som det der? Jeg synes bare lidt, min idé røg til jorden der. Er det måske ikke lige så sjovt nu? Vi mangler lidt jungle wood og alt muligt. Hvorfor er det, vi ikke har det? Er der ikke noget her henad? Noget specielt træ? Nej. Det her, det skal bare være sådan en lille farm i hvert fald. Men jeg prøver at gøre sådan her, sådan hver anden, det bliver sådan en her wood. Det er Captain Cat, der bare hele sådan kommer med. Jamen sødt. Det er den eneste katte, jeg kan lide, det er Minecraft-katte. Sådan. Pas på, Cap. Jeg er lige ved at hoppe ned i hovedet på dig. Okay, jeg kan se, at vi skal bruge træ lige meget ved. Så det kan egentlig godt være, at jeg bare skal tage hen og så chop some. Altså, bliver det for småt stadigvæk? Vi kan altid bygge ud jo. Vi kan altid bygge videre og bygge ud og lave om og sådan noget. Men det er selvfølgelig altid nederen at gøre. Vi skal have lavet en helvedes masse sticks nu. Sådan der. Fordi vi skal have lavet nogle fences. Men jeg tænker lidt, at det er fedt at køre videre med sådan fence-format, hvis ved de her. Så det kunne være sjovt nok, hvis vi prøvede at køre fence op på det her. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg føler sådan stald-agtigt, at det er meget sådan fence. Jeg ved det ikke. Ja, vi kan altid se på det. Lad os lige bygge sådan struktur, eller sådan formatet. Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Okay, I ved, hvad jeg gør. Jeg tror sgu, jeg slipper alle dem her fri. Værsgo alle sammen. Værsgo. You're free. You're free to go. Værsgo alle. Det er simpelthen tid til jer at leave. Enten get killed or leave. I styrer dig selv. I skal i hvert fald have muligheden. I skal bare lige vide, at jeg fanger jer ind igen. Det er i hvert fald min plan. Min plan den er simpelthen at sætte dem fri lige nu. Så de bare lige kan gå lidt rundt. Og så kan det være, at de sådan er opdelt nok til, at man sådan kan give dem sit eget lille sted. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Det er svært at forklare, føler jeg, selvom det nok ikke burde være så svært at forklare. Men det er i hvert fald meningen, at jeg gerne vil have dem til at... Okay, shit. Oh my god. Det var da helt vildt. Så meget plads, der er nu. Okay, det blev faktisk lidt et problem, så jeg tror lige, at jeg skaffer nogen af vejen her. Ej, det var rot! Undskyld, for satan, det var ikke meningen, at jeg ville slå rot ihjel. Vi har to dyr, der hedder Cap nu. Det føler jeg altså ikke er så godt. Så jeg kan ikke finde alle de her dyr, jo. Hallo? Hvor er de? Nå, lige meget. Vi skal simpelthen have bygget den her færdig. Og jeg tænker faktisk, at jeg godt kunne tænke mig at prøve lige at hente en masse nyt træ her. Så fik jeg simpelthen hugget alt, og det er stadigvæk nat, kan jeg se. Det er lidt noget lart. Det virker faktisk ikke helt så fantastisk, det her, hvis det falder ned der. Hvis det falder ned på en af de her iceblocks, så rykker de i hvert fald ikke nogen steder, men... Lad os lige få dem her i vejen her, for de er godt nok træls. Men vi fik i hvert fald hugget hele træet, og forhåbentlig så har vi nok til... stop. Sådan. At vi kan plante noget mere. Lad os se, om vi har det. Det tror jeg lidt, vi har. Det skulle vi gerne have. Vi skal have det første træ. Please, gå lad det her gå mega nemt. Jeg har ikke særlig mange af de her bone meals med, please. Ja, det kører lige nu. Sådan, kom med en masse bone meals. Op med den. Please, jeg skider ikke til at hente flere bone meals. Det er så træls. Det er faktisk mega dumt, det er så langt væk egentlig. Hvad siger vores Iron Farm til det? Er den stadigvæk i gang egentlig? Producer den? Er det så fint nok ud? Eller hvad? Ej, alle mine dyr, de er bare sådan scattered across Minecraft. Oh my god. Ej, Cap the Cat, jeg havde fuldstændig glemt, du var her.
Ej. What? Det vidste jeg fandme ikke, at katte gjorde i Minecraft, at, at de kom op og låser ved sig. Sindssygt. Det er sgu da meget federe end hundene. Gør hunden det også? Eller er hunden egentlig også det? Det kan egentlig godt være, at vi skal have fat i en hund snart. Hold kæft, hvor er der mange dyr, hva'? Det er helt vildt. Nu kan vi lige skal lige rydde lidt af vejen her. Det her træ her, det er fint nok. Vi har fandme så meget af det, så vi lige skal bare bruge det. Ej, jeg glemte en skov før os. Åh, jeg henter lige en. Ved du hvad, jeg tror sgu egentlig bare lige at lave en ny en. Så håber vi bare, at, vi lige har en, at den har en god enchantment. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har rendt rundt med sådan en sea lantern, men den kan komme derind og der stå. Det ser faktisk ret sejt ud. Jamandos, sådan. Please, kom med en fed enchantment, please. Jeg kan simpelthen ikke magt, hvis det bliver en anden ribben. Fortune 2. Okay, den er fin nok. Det er cool. Den er faktisk ret syg, egentlig. Nu når jeg lige tænker mig om. Cap the cat, det er lige nu det pisse træls, at du faktisk lige er der. Har vi lige den næste her. Ret. Pas nu på, Cap. Det er ikke min skyld, jeg har sagt det nu. Hvis du bliver ramt lige i hovedet af den her skovl, så er det altså din egen skyld. Okay, jamen hvorfor er det, at det her det giver mening for mig i mit hoved? Okay, lad os prøve at sætte noget fence ned og se, hvordan det ser ud. Altså, jeg kan godt lide det, der er fence, fordi at det må gerne være sådan lidt... Ja, som om, at der er dyr derinde. Det må gerne ligne en stald. Jeg skal lige give den højere, så er der heller ikke nogen, der... Nogle skeletter, der kan skyde på mig. Okay, vi skal lige tænke os om her. Hvad vil være fedt? Lige meget hvad, så skal vi have noget med jord. Så jeg tænker, at vi lige kan rydde det her vejen. Det er så sindssygt, det her jord. Eller skovl. Tænker det meget fint, at vi lige skal have noget vand derinde i hvert fald. På en eller anden, sådan et eller andet slags vand. Fylder vi bare lige det her jord op her. Gider ikke at kigge på det. Ej, mangler lige en jord. Træls. Tag den her. Ups. Vi skal måske lave bagenden lidt om, men det kan vi lige se på et andet tidspunkt. Fedt, så tænker jeg faktisk lige, at vi gør sådan her. Ja, det giver lidt. Sådan der. Hvad kan være pænt? Jeg har lidt svært ved at se, hvordan det skal se ud egentlig. Okay, det her det er midten. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke lige kunne se det der, men det er det åbenbart. Så ud fra det her skal vi have noget fence, og så har vi sådan en midtergang her. Fordi så er der dyr på hver sin side. Kan vi have køer, eller vi kan have gris, eller vi kan have... Det gør vi. Det tænker jeg i hvert fald. Jeg ved godt, at de bygninger... Hvad fanden? Jeg ved godt, at alt det, jeg bygger, ligner meget hinanden, men jeg kan altså godt lide det. Åh, shit, min telefon. Den er måske lige hissig nok, den her skovl her. Jeg tænker bare sådan en her. Det synes jeg nemlig er pænt. Jeg begynder at ligne lidt et eller andet sådan. En god stald her. Og så tænker jeg faktisk, at vi kan bruge noget af det lystræ her. Oak tree. Det er sjovt, den hele tiden hopper op på en kist. Det er ret sjovt at have dyr, man sådan kan interact med hele tiden. Eller i hvert fald, at de gør et eller andet hele tiden. Det er meget nice. Så kan vi lige lave to fence-gate. Og det kan vi lige lave ud af den her farve, faktisk. Det kan vi lige lave her i midten. Eller her i enden, hedder det jo selvfølgelig. Sådan der. Og sådan der. Det er meget sjovt. Så kan vi lige gå ind og ud, hvis vi har lyst. Fedt. Det var sgu da meget pænt, synes jeg. Allerede. Nice. Skal vi prøve at blokke dem ind allerede til at starte med? Det er faktisk cool her. Det kan jeg godt lide. Okay, vi tager alle forrene her. Og alle, hvad hedder det... Oh, der er Jeb-forret. Det skal jeg også med. Jeg håber faktisk ikke, jeg har haft så mange får. Oh, shit, hej, for. Jeg har virkelig mange får med os lige nu. Hvor er Jeb-forret? Det er der. Jeg løber lige hurtigt hen og henter Jeb-forret. Sådan der. Det er fandme hyggeligt, det her. Bare mig og min far. Ja, og så dig, Cap. I får, I er simpelthen med i en new beginning. I er simpelthen... Ikke dig. Ikke dig, Kor. Okay, fårene kommer herind, fordi det er tættest på lige nu. Også dig, Jeb for. Kom, Jeb for. Nej, ikke gå ud nu. Nej, ikke skride gå... For fanden. Ah, så er de fandme locked up. Jeg ved ikke, om det var en god idé at lukke dem alle sammen ind nu, faktisk. Men nu er de her i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede her godt. Jeg ved det simpelthen ikke. Og sådan der. Nu har jeg i hvert fald gjort det sådan... Nu har jeg i hvert fald givet den et par stykker her. Se, den der lille streg der i midten, den er faktisk ret sej. Det kunne være, man skulle have den lidt længere nede, måske. Sådan der. Nu skal jeg lige se, hvor jeg gerne vil have den der snor. Hen skal vi... Snor? Er det bare der? Jeg ved det fandme ikke. Det er altså det vi gør nu. Eller på en... Nej, vi er lige en tand længere nede. Ellers tror jeg sgu, det kommer til at se alt for underligt ud. Her. Så laver vi lige sådan en her. Så vil jeg gerne lige herop. Men jeg tænker faktisk, det kunne være fint nok, hvis der var lidt fence heroppe også. Ja. Vi har da i hvert fald gjort et forsøg. Hvis nu jeg...
Men ikke gøre et eller andet anderledes. Bare et eller andet, så det bare ser lidt nogenlunde anderledes ud. Altså, kan jeg ikke åbne, fordi at katten er ovenpå? Og sådan her. What? Det var mærkeligt. Okay, nu laver jeg i hvert fald rimelig meget om på det, men jeg tror, det er meget sejt. Altså, nu kan jeg lige så godt lige lave den fuldt op her. Så. Okay, det ser meget sjovt ud derude, så jeg tror bare lige, vi prøver at køre med det egentlig. Vi tager lige ind i Nether hurtigt. Jeg skal lige hente noget glowstone. Jeg aner ikke, hvor fanden jeg har lagt mine henne. Eller det, jeg havde. Hvis jeg overhovedet havde noget. Det aner jeg ikke engang. Jeg vil lige lave lidt risky business her. What? Det laggede. Jeg var seriøst klar på at dø der. Ja, der er glowstone heroppe selvfølgelig. Er der ikke en eller anden nem måde at få det på? Ej, ikke. Jeg finder ikke sådan en der. Så skal det virkelig være så svært at finde noget glowstone? Nu har jeg heller ikke flere raketter. Ved I hvad, det vender vi lige med til sidst på et andet tidspunkt. Jeg kan simpelthen ikke magte at gøre det lige nu. Så er der bare at hente nogle flere raketter. Okay, vi skal lige have tænkt os om her, fordi vi skal have lavet det her show. Okay, det er lidt sjovt der, eller lidt mærkeligt hedder det. Kan man ikke gøre et eller andet sådan her? Ved det ikke. Det er midlertidigt i hvert fald. Vi skal lige have lavet noget om her. Se, det her, det skal nok blive pænt godt. Det bliver faktisk ret sejt, tror jeg. Så kører jeg sådan cirka hver anden for en stolpe. Yep. For eksempel den her. Den skal have en stolpe nu. Okay, så er vi simpelthen ved at være ved toppen her. Og jeg tænker lige at lave sådan en her. Så slutter vi lige laget af med, det her, med sådan en her. Jeg tror faktisk ikke rigtigt, vi har lavet et tag på den her måde før. Jeg ved det faktisk ikke helt. Nu må jeg fandme ikke lige holde mig op på noget. Jeg ved godt, at jeg har lavet et par huse. Men jeg tror ikke, jeg har lavet det sådan fuldt ud sådan her, for jeg ikke rigtig har vidst, hvad jeg skulle gøre. Eller jeg ved det faktisk ikke. Det kan også godt være, at jeg bare har glemt det fuldstændigt. Men jeg mener sgu da, at det vi byggede derhenne. Jeg kan faktisk ikke huske. Lad mig lige tjekke hurtigt. Men jeg mener, at det vi byggede herhenne er anderledes bygget. Eller også er det bare mig, der koger. Ja, det er meget mindre i hvert fald. Kæft, det er sgu noget af et stort crib, jeg er i gang med. Og man kan også se det hele vejen derhen fra. Åh, det bliver fedt. Det bliver sgu da nice, det her, tror jeg. Når vi lige får styr på det hele. Det bliver en rigtig lade, hva'? Ja, han kan sgu nok komme her, du. Nå, lad os lige se, hvordan det ser ud indeni. Det er faktisk det, der er vigtigst. Ja, det ser fedt ud. Det kan jeg godt lide. Kan det passe, at jeg seriøst lige har lavet hele nu? Eller i hvert fald det, jeg gerne vil have lavet. Kan det ikke passe? Det ser da meget rigtigt ud i hvert fald. Det er bare ikke lige så symmetrisk. Hvad fanden har jeg lavet? Godt da. Sådan der. Så skulle det gerne være i orden nu. Nu skulle vi gerne have en symmetrisk lille farm herhenne. Det er sgu da fedt. Nej, hvor fint. Og så kunne vi i princippet bare lige fylde alt det her rundt. Det her er lidt lige meget. Det er kun lige det her, der skal høre. Eller hvad er det? Okay, jeg har lige en idé her. Vi bliver nødt til at lige gøre sådan her, tænker jeg. Så kan vi også få lidt lys herinde. Og så kan nemlig hænge nogle lanterner på de her. Det vil være nice. Nej, det er sgu da egentlig fedt, det her. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Jeg kan også godt lide, der er åbent her om egentlig. Hey, jeg har faktisk en idé. Vi kunne tage det her. Psst. Og så bare køre lige igennem op med spruce. Vil ikke være cool nok, tænker I? Det var faktisk lige nok også. Så det er et tegn på, at det er lige præcis det, vi gør. Okay, jeg ved ikke lige, vi skal lige have fundet ud af en anden metode, sådan at gøre et eller andet her på, fordi et kæft, det ser sgu lidt fjol ud, det her hen. Ja, vi skal egentlig bare have lavet... Jeg tror ikke, det ville være fint nok. Jeg ved det ikke. Det var meningen, at jeg ikke ville lave noget mønster i det her overhovedet, men jeg føler godt nok, at jeg ikke rigtig kan gøre for det. Ja, så det ligner da et eller andet her. Man kan godt se, at vi har prøvet på at lave et eller andet i hvert fald. Så det er lidt sjovt ud på afstand, men jeg tror måske, det er på grund af de her sider her. Altså, at det her, det måske er sådan lige lovligt for meget træ. Hvis der er nogen af jer, der har en idé selvfølgelig, så må I meget gerne komme med den til mig. Fordi at, så kan jeg altid bygge lidt rundt. Jeg tænker i hvert fald lige, at vi prøver at fylde alt det her fence på. Jeg kan godt lide fence. Det giver mig sådan en god old school look. Fjerner vi lige den her. Og så tror jeg faktisk, at vi har bygget det. Har vi seriøst lavet den nu? Var det det? Eller på den, vi mangler selvfølgelig lige en masse ting her. Lad mig lige hente det. Ja, det er lidt et sjovt hus, men altså, vi kan altid lave det lidt om. Igen, kom med en masse idéer, for jeg har ikke særlig mange mere lige nu. Jeg synes godt nok, at vi lige fik brugt en masse idéer der. Men der kan vi lige hænge den der indtil videre. Jeg kan lige hænge en der, og en der. Sådan der.
Se. Ej, det er sgu da meget hyggeligt. Kan vi ikke lide det? Det kan jeg i hvert fald godt af. Sådan, nu tænker jeg fandme, at den er good to go. Jeg føler ikke rigtigt, vi har brug for mere lige nu. Vi kan altså lave... Det var så sjovt, hvis vi lavede sådan en etage ovenover, hvor vi bare havde kister og sådan noget, men... Ja, vi har i hvert fald masser af plads til det. Man kan lave det her til tag i hvert fald, og så... Vi ser på det. Jeg tænker lige, vi skal have samlet vores sidste dyr her. Vi mangler vores lille kør. Hvor er der nogen kør overhovedet? Det ligner faktisk, vi skal til at... Oh my god. Så kører vi her. Den, så hurtigt ud. Lækkert. Så fik vi fandme endelig styr på... Ho. Ind igen. Tak skal du have. Vi fik endelig styr på vores lille farm her. Det var fandme også på tide, hva'? Så dræber vi lige alle fårene her. Oh, der ligger noget XP i. Og nu kan vi også komme ind og tage XP'en sådan rigtig godt. Fedt. I kan også lige få lidt love her. Værsgo. Par. Nice. Vi fik fandme lavet vores lille farm færdig. Vi kunne godt bruge lidt flere køer, men vi kan altid skaffe nogle. Vi kan godt gå ud og samle de andre her, men kan vi nu også magte det? I hvert fald så vil jeg sige tusind tak, vi så med. Det var fandme et lille hyggeligt afsnit. Vi fik bygget lidt mere til vores by. Og teknisk set, så er det lidt ude for byen, men jeg vil stadigvæk sige, at det er en del af byen. Fordi at det bliver det. Vi laver den her by kæmpestor. Jeg synes, det ser okay ud indtil videre i hvert fald. Vi kan altid lave lidt om. Hvis I har nogle gode idéer, så må I meget gerne skrive ned i kommentarsporet. Jeg tænker lidt i næste episode, at vi skal have kigget lidt på vores lille mur her. Og se, om der er nogle ting, vi lige kan få klaret her. Jeg ved i hvert fald også, at vi skal have bygget den skide kanin herhenne. Inden det bliver alt for sent. Sent. Det bliver aldrig nogensinde for sent, men ja. I hvert fald, tak for at I så med. Vi ses.